Den nuværende ferielov er lavet sådan, at du skal optjene betalt ferie i kalenderåret. Men du kan først holde din optjente ferie med betaling fra maj året efter og så 12 måneder frem. Med den nye ferielov optjener du betalt ferie, som du kan afholde så snart, at du har optjent den. Du kan også afholde din ferie op til 4 måneder efter, at ferieåret slutter. I 2019-2020 bliver den nye ferielov indfaset. Det betyder, at der er en overgangsperiode. Har du optjent ferie i 2018, kan du holde den fra maj 2019 til maj 2020, præcis som du plejer. Men den ferie, som du optjener fra 1. januar 2019 til 31. august 2019, skal du holde fra 1. maj 2020 til 30. september 2020. Fra 1. september 2020 optjener du og afholder du betalt ferie sideløbende. Men hvor bliver de feriepenge så af, som jeg har optjent fra 1. september 2019 til og med 31. august 2020? De penge vil du få udbetalt, når du går på pension. Men hvorfor skal jeg lige pludselig vente med at få de penge til at gå på pension? Hvis der ikke var kommet en ny ferielov, ville du kontinuerligt have rullet de 5 ugers betalt ferie foran dig. Og dem vil du også have fået udbetalt, når du går på pension. Med andre ord vil du ikke miste penge eller ferie ved at overgå til den nye ferielov. Du vil modtage et brev omkring de indefrosne feriemidler i første kvartal af 2021. Du kan altid kontakte din lokale 3F-afdeling, hvis du har flere spørgsmål om den nye ferielov.